Yeah, baby, yeah. Yeah, baby, yeah. Give it to me. Woo! Pas på. Så kører vi noget mere Osvad Extreme video her. Tredje afsnit. Det er noget pukler eller noget. Vi har en wipeout her. Fra Morten, wipeout. Han er klar med igen. Vi kører over til noget mere Osvad her. Vi kalder ham Rider. Ikke så easy. Good enough.